Hold da op. Jeg har aldrig set så smukt et hus i hele mit liv. Vi skal bo sammen med nogle fantastiske mennesker, skal vi? Jeg ved ikke, hvad der ved. Anna, glem det. Jeg skal ikke bo noget kollektiv. Det skal jeg altså ikke. Det er sgu en morsom tanke at bo sammen med jer. Et kollektiv. Og vi skal kunne rumme alle sider af hinandens liv, er det ikke?